Velkommen til alle sammen og sige, hvor er det dejligt at se så mange mennesker komme og støtte op omkring de kurdiske flygtninge fra Syrien. Og det har været meget storslået, både med en indsamlingskampagne med at indsamle dyner, soveposer og vintertøj. Det var sådan, det hele startede, men vi skulle selvfølgelig også holde en støttekoncert for at få støtteerklæringer fra forskellige kredser. میوانن هجا ابشب جالین هندن کردان و هاتیل دار خستن کو آلیکاریا کردن روجابا بکره کو پنابرن وان دناب دبن باران دا دناب بفره دا دبن سرمایه دا مایه و افت خازن آلیکاریا وان بکن حتی آنها جلجی کم کرنه جلجی شاندنه و اف دهاتی کو تجبیه شبه جیبه و جیدن جهاتنه کم کرن تدیسا جوان پنابران را یانجی بشین ناب خود روجاوا دا میوانانی برایس خوشگوبرانی خوشویست بناوی دزگاه خیرخوازی بارزانی و بخیراتشی زورتا نکن لهمان کاتا زور سپاستا نکن کام درفتتان بو اما رقصان کبین مجداد بین لمشوا یستا اوی اکتویلد بیا کردی سوریه كبهوي أو شريك أو الكاري كرجمي أسيد ذكار سوريا كومالي زور لهاولاتاني كردمان آواربون وزياتر لشستو بيانس هزاريان لكردستان عراق إما وقت دزقاي خير خوازي بارزاني لسر بپشتی جنابی بارزانی و بفرمانی او دستمان کردو به یارمەتیدانی او کردانەی کە لە سووریا ڕایان کردووە لە چەند کامپێک ئاژین بە تایبەتی کامپی دۆمز کە لە 65,000 کەس زیاتری تایە. Ejam, sebarat beşleri nafkayı Suriye de hezaran penaberin Kürt o civarın faketin o dürketinen. Dvezdistan'da da şerul şurten gelek bertang o livalatın ciran dijin. Dibin berfe o sermayedene uçadıra da dijin. Pedagojisiye van insanan gelekin. O direşkerine desteği alikariye juvazifame hemu insanane. Girana hayavi bari taybeten dikeve sermileme Kurdin khasma derveyi valat. İnisiyatifa deste xadireş ke baliye kumala Afrin hatta dest bekirin. Devi karida kare giran bahada taybeten Nesin Khan o kekilyas xabata gelek behempa ajutun. Em gelek spasiya wan dikin o jbu ve karewan o xabata wan ya bewastiyan. Beşik xabatın vi tehri bali kariye ke be hevrayi o rekupek de serdikeve. Federasyona Kumelen Kurdi Denmark ligel pranya rekhsinin Kurdistani pişvaniya xwa derbirin o desti alikariye direşkirin. Jibu kumkirina cil u bergan xabatin me berdevamin hevidarın demeke kurta kelupelin hati berhevkirin jibu Kurdistan'a beneşandın. Kælen samivil der tusind af kurdiske flygtninge, som blevet fordrevet fra deres hjem, samlet i krigen i Syrien. Og de lever under strenge forhold i flygtningelejre i nabolandene. Humanitære organisationer er desværre ikke sendt til at øremærke hjælpen til bestemte formål eller områder. Kumala Afrin besluttede i samarbejde med de lokale kræfter og samarbejdspartnere påbegyndt en indsamlingskampagne, der skal dække de mest basale behov i form af indsamlet soveposer, dyner, sko og vintertøj. Her vil jeg takke især de to ildsjæle, Nassim og Elias. Og en stor tak for alle de foreninger, politiske organisationer, som har været med og har gjort muligt det her aften for os alle sammen. For et par måneder siden så jeg en nyhed, som handlede om en dreng på 3 år. Det drejer sig om, at i løbet af natten omkring klokken 2 tager man imod den her dreng, som er 3 år, som kommer over grænsen fra Syrien til Tyrkiet alene. Alle dem, der har børn, prøv at forestille jer, en dreng på 3 år kommer over grænsen klokken 2 om natten alene. Og da man fanger den her dreng, og man spørger ham,
hvad der er sket. Han har næsten ikke noget sprog. Og jeg har hørt den her historie af Mimi Jacobsen, som er forkvinde for Red Barnet. Og hver gang jeg fortæller om den her historie, så får jeg sådan en klump i halsen. Jeg er selv mor til 3 børn. I morges var jeg meget optaget af, at de ikke glemte deres handsker. Fordi det er jo lidt koldt i øjeblikket i Danmark. I øjeblikket er der 330.000 børn, som er flygtningebørn i nabolandene. 330.000 børn tager os 3 sekunder at sige. Hvis det er, I har lyst til at gøre en forskel for de børn, så har I faktisk muligheden. Jeg synes, det er utrolig flot. I kommer i dag, og I betaler for at komme ind. Men I kan også godt, hvis I alle sammen tager jeres mobiler frem nu, så kan I godt sende et par handsker og en hue til de børn. Det kan man gøre ved at trykke 1220 og skrive varmer. V-A-R-M-E-R. Varmer. Så sender man 50 kroner til hue og vanter, som Red Barnet står for. Og det håber jeg, mange af jer vil gøre. Der er brug for, at vi alle hjælper til. Og der er jo mange organisationer som det her, men der er jo også rigtig mange civile fra lokalområderne, som også hjælper til. Men det, der sker i Syrien, er desværre også så hjerteskærende, at det udstiller os i den grad, hvor den vestlige verden og den internationale verden igen kigger på. Ligesom de gjorde, da massakren skete i Bosnien. Ligesom de gjorde, da Saddam gassede kurder. Så kigger vi igen alle sammen på. Og det er ikke første gang, at diktaturer både tager børn, kvinder, mænd, gamle, syge som gidsler i deres iver for magten. Jeg er selv dansk kurder. For mig er det vigtigste ikke nationaliteten. For mig er det vigtigste heller ikke, hvem de her mennesker tror på. Jeg tror, en 3-årig barn fryser, uanset om han er kurder, tyrker, araber, syrier. Og derfor er der brug for, at vi alle sammen rækker hånden ud. Det kan vi gøre ved at være frivillige rundt omkring. Vi kan også godt sms'e til 1220 med varmer og give 50 kroner. Men vi kan også politisk prøve at presse på. Jeg er desværre enormt bekymret og bange for, at vi er en del af en historieskrivning, hvor vi bliver nævnt som dem, der ikke gjorde noget. Og derfor så håber jeg, at vi i fællesskab kan give hånden, selvom det hele er meget, meget sørgeligt, det der sker dernede. Så er det jo heller ikke første gang, at vi også som kurder har set, hvordan civilbefolkningen også gang på gang har været nødt til også at græde sammen. Jeg holdt et møde forleden, og så var vi havde en diskussion af, om man også skal danse sådan en aften. Så var der en kurder, der sagde, jamen, kurder er vant til græde den ene dag og danse den anden dag. Og de sagde, hvis vi, alt det vi har været igennem, hvis vi kun skulle græde, så var der aldrig tid til også at feste. Meget tyder på, at der er håb. Og der, hvor der er håb, er der også lys. Så jeg håber, at vi i fællesskab også er med til at give håb. Også er med til at give et par huer, vanter, en sovepose. Hvad ved jeg? 30 kroner, som vi normalt giver til en pakke smøger. Når jeg de er jo stedet, undskyld. At vi i fællesskab gør noget for de her børn. 330.000 børn. Tusind tak. Det er tit, vi har været sammen til fester. Det er tit, vi har været sammen, når det har været sjovt. Det er desværre også tit, vi har været sammen, når det ikke har været så sjovt.
da der har været alvorlige ting, der er sket i verden. Og det vi er sammen om i aften, det er at få samlet nogle penge eller noget tøj ind til de flygtninge, der lige nu fryser i flygtningelejre i Syrien og i nabolandene. Jeg har ikke forberedt nogen tale, fordi jeg vidste ikke, at jeg skulle tale i aften. Men selvom jeg ikke har forberedt noget, så er der i hvert fald én ting, jeg ved, jeg altid gerne vil sige til jer, mine kurdiske venner. Det er det vigtigste, vi kan gøre, hvis vi skal have verden til at åbne øjnene for kurdernes sag. Det vigtigste, vi kan gøre sammen, hvis vi vil have danskerne til at åbne øjnene for kurdernes sag, det er, at vi arbejder sammen. Det er, at vi ikke ser hinanden som fjender, men ved, hvem det er, der er vores rigtige fjender. Og huske, at vi kommer ingen steder, medmindre vi gør det med hinanden. At vi arbejder sammen, og vi står sammen for at hjælpe de mennesker, der har brug for vores hjælp. Jeg vil gerne sige endnu en gang rigtig tak for invitationen. Kurdisk gæstfrihed er noget af det mest fantastiske i verden. Det har jeg oplevet her i København. Det har jeg oplevet andre steder i Danmark. Det har jeg oplevet i Erbil og i Diyarbakir og ude i Rubovski. Og uanset hvor dårlige folks vilkår er, uanset hvor hårdt et liv de har levet, så har der altid været plads til at modtage gæster. Og det har altid været utroligt dejligt at se jer. Det er forfærdeligt med krige, med modsætninger mellem mennesker. Ofte sker det af økonomiske grunde, fordi man jagter profit og overskud og måske råstoffer i undergrunden. Nogle gange så er det, fordi stormagter slås om indflydelse. En gang imellem er der også religiøse interesser eller etniske interesser, der står i spil. Men hver gang er vi nødt til at sige, stop krigen, stop det vanvid, hvor brødre slår brødre ihjel, og hvor fætre slår hinanden ihjel, og hvor familier splittes, og hvor mennesker bliver hjemløse. Vi lever på en jord, hvor der er så mange rigdomme og så meget plads, at der er plads til alle, og hvor vi alle sammen kan leve et godt liv, hvis vi deler om de rigdomme, vi sammen kan skabe, og de rigdomme, som findes på jorden. Nogle flygter under krige og diktatorer fra deres hjemland. Nogle flygter, fordi de mangler arbejde og noget at leve af. Nogle finder et andet sted at leve, som I, der er fundet til vores lille land, og nu har fundet nye venner, og hvor vi er blevet beriget af jeres kultur, venskaberne og den kendskab til jeres områder. Nu er I en del af vores brødre og søstre, og selvfølgelig skal vi hjælpes af, når der sker det, at der er krig i et område, hvor I har familie. I Syrien i øjeblikket er en forfærdelig krig med mange døde, mange fordrevne og mange flygtede. Gid den krig snart vil få ende. Gid de vil lægge våbnene og få forhandlinger i gang. Gid at de vil række hinanden hænderne og begynde at opbygge Syrien igen. Og få sikret, at alle etniske og politiske grupper får plads i det nye Syrien. Det er koldt oppe i bjergene. Mange af os har set fjernsyn, hvor kvinder og børn går i bare tæer, i kulden, i smadder og bor i dårlige telte, der ikke er varmet op. En af vores flotteste nordiske digtere, Nordahl Grieg, sagde meget smukt: krig er foragt for liv, fred er at skabe. Kast dine kræfter ind, døden skal tabe. Vi bør alle sammen sende vores tanker og vores kærlighed til alle dem, der lever i flygtningelejrene. Alle dem, der nu ikke har noget hjem længere. Alle dem, der har mistet familier og alt, hvad de ejede. Og jeg synes, det er rigtig flot, at I nu er samlet, alle kurder i Danmark, for at samle ind til dem, der lider nød i naboområderne og rundt omkring Syrien. Held og lykke med jeres indsamling. Jeg håber, der vil komme rigtig mange penge i kassen. Havalo!
Kære venner, kære kammerater, hvor er vi heldige. Hvor er vi alle heldige. Vi sidder her i den flotte sal med flotte bord, flot dækning. Vi har mad, vi har kaffe og kager, og vi hygger os sammen. Hvor er vi heldige i forhold til vores kammerater og vores familier rundt omkring i de kurdiske bjerge, der er nødt til at bo i et lille telt og opleve den kulde, der er i de kurdiske bjerge. Hvor er vi heldige, og hvor er vi heldige, at vi er så rige. Vi har så meget overskud, at vi kan give en lille del af vores rigdom til vores kurdiske venner, familier og kammerater i de kurdiske bjerge. Hvor er vi heldige. Og vi er heldige at være med til det her fantastiske fest. Hver gang jeg er med til en kurdisk fest, så synes jeg, at hver fest bliver bedre og bedre. Der bliver danset, og folk er glade, og det er vi heldige til, at vi kan opleve. Og vi er også fantastisk heldige, at vi, der har været i Kurdistan, har oplevet det smukke land med de fantastisk høje bjerge og de dybe dale. Og foråret, hvor blomsten er der alle vegne. Hvor er vi heldige, vi der har været i Kurdistan. Og vi der har oplevet det kurdiske folk. Et af de mest modige folk. Der findes ikke modigere folk i verden end kurderne. 40 millioner kurder. 40 millioner kurder uden land. Uden nationalitet. Men alligevel, i al den tid kurderne har levet, har de kæmpet imod undertrykker. Om det var Irans Shah eller Iraks Saddam Hussein, så har kurderne altid kæmpet. Det er derfor, når man møder kurderne i bjergene, i teltene. Jeg har set kurderne i Iran efter Saddams overfald i 1990. Jeg var FN-observatør i Iran i Urumqi. Midt om vinteren, så ser kvinderne lige så flotte ud, som I ser nu i dag. I deres flotteste tøj. Der er ikke nogen, der kan bekæmpe kurderne. Fordi kurderne har altid været vant til at kæmpe, og de har altid været vant til at overleve. Det gør de også i dag. Selvom de altid har været undertrykt i de 4 regioner, så trods alt så lykkedes det nu i Sydkurdistan i Irak. Der er frihed for kurderne. Der skal også komme frihed for kurderne i Syrien, Tyrkiet og Iran. Men Vesten, de blander sig kun i de kurdiske problemer, når det er til deres egen fordel. Når der er olie ned i undergrunden i Kurdistan, ja, så er Vesten interesseret i at blande sig. De har jo ikke smidt Saddam ud, fordi Saddam var en diktator, men de har smidt Saddam ud, fordi han sad på jordens største oliereserve, som Vesten har brug for. Så jeg vil beskylde USA, jeg vil beskylde EU, jeg vil beskylde Danmark for at være lige så store undertrykkere som Saddam, som det tyrkiske regime, som Assad. Fordi de gør ikke noget for de 40 millioner kurder. Der er ikke nogen, der gør noget for de 40 millioner kurder. Derfor er det godt, at vi kan samles alle kurder. Vi skal stille krav til vores regeringer. Vi skal stille krav til EU. Jeg er ked af, at de der SF-ministre ikke er her. De er en del af den danske regering. Hvorfor stiller de ikke krav til den danske regering, at man skal gøre noget for kurderne i de undertrykte lande? Hvorfor skal de... Der er 10.000 aktivister, kurdiske aktivister i de tyrkiske fængsler. Nogle af dem er folkevalgte. Det er parlamentsmedlemmer. 6 af dem er parlamentsmedlemmer. Hvad fanden er det for noget? Hvorfor skal de sidde i de tyrkiske fængsler? Hvorfor gør Danmark ikke noget for at få dem ud? Hvorfor gør EU ikke noget for at få dem ud? For ikke så længe siden, så var der 3 kurdiske aktivister, som måtte lade livet i Paris i kampen for kurderne.
Tyrkiske fascister, tyrkiske håndlanger for den tyrkiske regering, har dræbt dem. Mange kurder, også i bjergene, har lavet livet for deres sag. Det har de gjort. Peshmerga i Sydkurdistan. Det gør PKK-partisaner i Nordkurdistan. Men det er ikke kun dem, der skal ofre livet for det kurdiske sag. Vi skal alle sammen ofre vores liv for det kurdiske sag, hvis vi mener noget med det. Og når jeg siger, at vi skal ofre vores liv, så betyder det ikke, at vi skal gå i døden. Vi skal ikke være sådan nogle bombe eller andet attrap. Nej, vi skal bruge vores politiske evner, melde os ind i kurdiske partier, melde os ind i danske partier, presse alle politikerne til at gøre noget for den kurdiske sag. Så nu skal det ikke være for kedeligt, det skal ikke være alvorligt. Jeg synes, vi skal fortsætte festen, og vi skal ud og danse, og vi skal råbe, Vishi Kurdistan! Længe leve Kurdistan! Ved I hvad? Jeg er ved at komme i den alder, hvor man begynder at få børnebørn. Og jeg har fået 2 dejlige af slagsen. Jeg har fået Lauris på 5,5 år, og Vika på næsten 2 år. Det er 2 glade unger, som fulde af energi og går på mod er ved at lære tilværelsen at kende. Og det er 2 trygge børn, hvis største problem i hverdagen er, hvis nogen i børnehaven eller vuggestuen tager legetøj fra dem. Jeg kan ikke udholde den tanke, at de 2 børn skulle opleve sult, død og ødelæggelse. Jeg kan ikke holde den tanke ud, at de skulle opleve frygt og angst for, hvad der sker omkring dem. At de skulle opleve mennesker, de er knyttet til, blive dræbt af bomber eller af skud. At de skulle blive revet op fra deres trygge og hjemlige omgivelser og flygte til nødtørftige flygtningelejre. At de skulle se deres forældre med usikkerhed og modløshed i øjnene. Og det er jo lige netop det, der sker for Syriens børn. Syrien lider. Konflikten i Syrien har ifølge FN indtil nu kostet over 60.000 menneskeliv. Op mod 4 millioner er internt fordrevne, og der er omkring 650.000 i flygtningelejrene i nabolandene Tyrkiet, Libanon, Jordan og Irak. Halvdelen af dem er børn. Når de voksne slås, ja, så er det børnene, der bliver taberne. De fryser, sulter og oplever ting, som børn ikke skal opleve. Ting, som risikerer at skade dem for livet. Det, der foregår, det er en humanitær katastrofe, som er under opsejling. Det er desværre ikke bare skidt nu, det bliver også værre. Syrien og de omkringliggende lande er ifølge hjælpeorganisationerne ramt af den hårdeste vinter i 10 år. Sne, voldsom regn og lave temperaturer slår hårdt. Rigtig mange syrere er vant til at leve i ordentlige boliger. Nu opholder alt for mange af dem sig i dag i mudrede flygtningelejre, i telte uden opvarmning og med tøj, der ikke passer til vejret, og med kanontorden og eksplosioner i det fjerne. Det er vanvittigt, det er uhyggeligt, det er ubærligt. Prøv at forestille jer at være sultne og bange og at gå rundt udenfor i sommertøj lige nu. Det er svært for os lige nu her i Danmark at forestille os det, men vi er nødt til at prøve. Det er nemlig lige præcis det, solidaritet handler om. Det handler om, at vi sætter os i andre sted og giver dem en hånd, når de får behov. Solidaritet, ja, det handler ikke kun om at hjælpe. Solidaritet er en tankegang, hvor vi gør fælles sag
med andre mennesker, hvor vi står last og brast med andre mennesker, der er i en vanskelig og i dette tilfælde umulig situation. Vi skal ikke hjælpe dem, fordi vi har råd til det, men fordi det er medmennesker i nød. Det er solidaritet. Solidaritet handler om anstændighed, retfærdighed og ansvarlighed. Nogle gange så diskuterer vi herhjemme, også i fagbevægelsen, om ikke solidaritet er blevet sådan lidt gammeldags, lidt rustent begreb. Det er det ikke i min optik. Fagbevægelsen, som jeg kommer fra, ja, den blev født i solidaritet. Det var de svagestes sammenrotning for at sikre eksistensen, for at sikre tøj på kroppen og mad til børnene. Ved at stå sammen, ved at være solidariske, ja, der har vi i Danmark opbygget et samfund, hvor man kan leve et liv i værdighed. Det betyder ikke, at der ikke er forskelle, at der ikke er ulighed i Danmark. Men det er faktisk lykkedes for os så godt, at det kan være svært at forestille sig, hvor slemt det kan være andre steder. Men vi skal prøve at forestille os det, selvom det måske kan være fristende at prøve at vende det blinde øje til, fordi det er så ubærligt og så hjerteskærende, det vi ser. I FN's konvention om barnets rettigheder, der bliver det slået fast, at alle børn har ret til basale livsnødvendigheder, til skolegang og til ytringsfrihed, og ikke mindst til beskyttelse mod vold og mod krig. Vi skal vise vores solidaritet ved hele tiden at bidrage til, at den konvention bliver til virkelighed. Men lige nu og her, ja, der skal vi sørge for varmeovnene, mad, rent vand, tæpper, medicin og legetøj. Forestil jer børnenes mareridt om natten og mareridt om dagen. De lever nemlig i et mareridt, og hver eneste lille ting, der kan gøre deres lidelser mindre, de betyder noget. De gør en forskel. Lokalt, så bliver der gjort en imponerende indsats for at hjælpe de mange, der er blevet ofre for Assad-regimets nådesløse anvendelse af vold mod den civile befolkning. FN's børneorganisation UNICEF har skruet op for indsatsen, men der er brug for mere hjælp. Tænk engang at gå rundt uden hue, uden trøje, uden støvler, i bidende kulde. Vi har et medansvar. Vi har et medansvar for, at børnene er klædt på til vinterkulden, og de får noget at spise. Når det værste på et tidspunkt er overstået, ja, så skal vi også vende tilbage til det egentlige mål. Det, som FN's konvention taler om det at give børnene uddannelse, at gøre dem til stærke mennesker, der selv kan være med til at kæmpe for retfærdighed, ytringsfrihed, basale livsfornødenheder og gode livsbetingelser. Fremtiden for de syriske børn, den afhænger af, at vi fokuserer på det. Der er mange, der gør en stor indsats, og vi skal blive ved. Men lige nu, der handler det om at redde liv. Voksne såvel som børn. Men børnene, de er de vigtigste. De har ingen andel i det, der sker. Men de lider og bliver til mennesker med sorg så store, at det næsten ikke er til at leve med. Tak fordi I lyttede, og tak for invitationen til at komme og tale.